Hej guys. Ui, Velkommen. I dag der skal vi sommeren. vandre, mand. Så Ja, vi skal lige en tur ned. Vi skal lige en tur ned til bøgeforhandleren. Vi skal ned og købe nogle krosser. Så nu skal vi bare lige, vi klipper bare lige til det her, at vi kommer derned og sådan noget. Ja. One eternity later. Så nu er vi på vej i 7-Eleven, fordi vi skal have en masse hindbærmåne. Eller hvad Ja, og vi skal også have nogle gode proteiner til vores mave. Vi ved, at vi skal jo op og gå langt. Ja, præcis. Det er godt, Henrik. Ja. Godt, Henrik. Nå, vi ses på den anden side. Godt. Hej. Så nu er vi lige på vej over at købe en kniv og nogle hammer og sådan noget, så det er, at vi kan overleve ud i den vilde natur. Og vi ved faktisk ikke helt, hvor vi skal gå hen endnu. Fordi vi ved faktisk ikke, om der er nogen telte nogen steder eller noget. Så ja, det bliver super spændende. Vi har aldrig gjort det her før eller noget. Nej. Vi har bare lige været lidt i fitness, for ligesom lige at få trænet os op til det. Ja, præcis. Og jeg har løftet 5 slikkepind af gangen, at I ved det faktisk. Jeg skal lige have en svensknød, den her og balt. Man skal også lige have en lommelygte. Man ved aldrig, hvad man kan bruge en lommelygte til. Jeg har bare alting i hans butik. Kom, nu går vi. Det bliver okay. Not. Jeg tænker det lige ved det, vi knælippe. Vi ved, hvor vi skal gå hen. Så det, vi ser det. Ja. Hej. A few moments later. Okay. Så guys, nu er vi nu er vi på vej over til Martiniet, fordi at min ven herovre Toppen han siger, at der er nogle seje ting deroppe, vi skal op og se. Så vi har vores super seje motorcykler, som ikke er motorcykler. Så ja, vi siger bare lige, vi ses lige om lidt, når det er det kører det lidt. Så vil vi ses. Toppen for satan, der du skal da sige farvel. Farvel. Hej. Se det er mig, jeg pætter dig. Hvad du må have det? Jeg var lige farvel. Kom. Vi må ikke ødelægge vores motorcykle. Nej, det må vi ikke. Vi skal lige passe på, at vi ikke ødelægger. Kom væk fra min mikrofon. Jeg tror, jeg er på det tykke. Hvad skal vi næste gang? Motormille. Du skal hive op prisen top. Vi kan se bjerget nu. Så det er, vi kan finde det bjerg nu. Det er til mig, det er et stort bjerg. Så det er, Hvad står på? vi kan lette os. Men husk nu, vi skal også gøre det selv. Så jeg tænker, at vi kører det op ad bjerget, og så er det, når vi kommer derop og så leje, så er vi hoppet af, og så vi gør det på vores meget tynde ben. Er du med på den bisentop? Ja, det synes jeg, men skal vi gøre det til fraklip? Jeg synes, jeg griner lidt for meget. Ja, det er vi går det i din klamme ting, men du ødelægger det min eksamener. Undskyld. Du skal stoppe det med det. Jeg gider ikke komme til midtbyen, nu stopper du. Så jeg kan lige komme væk. Ja, det er good job. But he's trying to kill me, but he's killing himself. Min ATV ryger. Min ATV ryger. Du skal ikke ødelægge den, stop det selv. Nej, men vi kører det på en garage. Vi gør det, fordi den garage er det. Det er det, jeg siger. Du skal ikke pitte mig mere, så kan det være. Men du skal pitte mig, du skal ikke snakke. Er du syg i Ja. Jeg har fundet den garage. Jeg har fundet den garage. Du vil lige vente på mig. Det var i starten og ødelagt den. Nu skal vi holde ikke blive uvenner, Frederik. Jeg hedder ikke Frederik. Okay, undskyld, Frederik. Tom, kom. Herover. Tom, jeg falder af til ved, Tom. Tom, vi også passe på, at vi ikke dø. Vi er ikke et kommune. Hvor er du henne, Tom? Vi skal på garage. Jeg er ved garagen. Wow. Undskyld. Tom, vi skal heller ikke blive uvenner. Hør nu, kom nu op ad den parkeret dit køretøj. Kom nu. Ja, Du skal ikke køre mig derover. Er du syg i hovedet? Nej. Du syg Slap nu af, du. Syg i hovedet. Nej, du.